som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Hvordan går det? Det kunne godt gå bedre. Hvad med dig? Du skal ikke tænke på mig. Jeg synes, du skal have den her. Jeg tror ikke på det. Du ved godt, jeg ikke tror på det. Jeg synes, du skal have den alligevel. Kan du huske dengang, vi var lille? Og vi altid plejede at tage ned på marken efter skolen. Ja. Vi blev så mudret. Mor blev godt nok sur, mand. Jeg har aldrig set hende så sur før. Okay. Tror du, vi kan tage det ud igen? Det er egentlig, siger du ikke må rejse dig fra sengen. Kan det ikke lige meget. Jeg er jo så godt som død alligevel.